Jamen, jeg har lige været på scenen og fortælle om mit animationskoncept, Cinematlarte, som jeg sidste juni vandt Creative Business Cup med, som var Danmarks mesterskabet i iværksætteri. Og ud af det kom så den her aftale om, at jeg skulle pitche i dag sammen med Esben Danielsen fra Roskilde Festival. Og mit koncept går ud på, at vi laver live animationsfilm. Det vil sige, at vi bruger en teknik, der hedder sådan motion capture, hvor man tracker folks bevægelser. Så laver vi den bevægelse live om til animationsfilm. Så det bliver live animationsfilm, og så filmer vi publikum, projicerer det op foran skuespillerne, og så kan et børnepublikum tale til animerede figurer. Vi skal lave en forestilling forhåbentlig med Ramazan, og vi snakker med Tivoli. Og så har vi nogle forskellige internationale projekter, vi venter på. Så jeg er kommet lidt ud af den første iværksætter-bubble, men er nu i gang med den næste, det seje træk her, hvor vi skal ud i verden. Jamen, hvis jeg skal komme med et godt råd til iværksættere, så er det nok, at de skal holde fast i sådan begejstringen. At de skal prøve, og mit store problem har været, at her inden for det sidste år, at jeg ligesom er røget ind i det er enormt hårdt at rejse penge, og det er enormt hårdt at præsentere sit projekt hele tiden til nogle folk, som ikke nødvendigvis synes, det er fantastisk. Så den proces med en idé, som egentlig er ret skrøbelig, kan være meget hård. Så jeg tror, at holde fast i det, der du synes er sjovt, og selvom folk kommer med gode idéer til dit koncept, så hold fast i den kerne, som du ved fungerer. Det tror jeg ligesom har været det vigtigste for mig. Og så at finde nogle folk, altså ikke nødvendigvis tænke i penge, men tænke i mennesker. Hvem kan hjælpe dig med at forstå, hvad er det, du mangler at forstå for ligesom, og hvad er det, du er dårlig til? Så få nogen til at gøre det, så du ikke ender med at sidde og bruge din tid på noget, du egentlig ikke er god til. Da vi fik ideen til det her koncept, var det ret klart, at vi ville holde den for os selv, og vi ville gerne løsrive os fra alle andre eksisterende selskaber, og vi ville heller ikke have, at det skulle hverken være film, eller teater, eller cirkus, eller noget andet. Det skulle ligesom være sit eget. Så derfor så startede vi vores eget selskab. Men det der med at være iværksætter på fuld tid, som folk ligesom siger, at det er den eneste måde at klare det på, det har jeg lidt en teori om. Helt personligt, at det tror jeg, det har i hvert fald ikke været vejen for mig. Jeg er ansat ude på Centroba som producer og laver film ved siden af, så det her projekt er sådan set et 17-18-22 projekt for mig. Og man kan sige, at den energi, jeg får fra at være på en motorvej, der kører ude på Centroba, og kunne tage den med ind i det her projekt, som nogle gange står stille og som nogle gange udvikler sig, det føler jeg giver en masse energi til projektet. Og det er den måde, det fungerer for mig. Det er godt.